Aber ja, das wissen die danske Julepynten, ja. Das ist, was ich habe gemacht. Er heißt Dennis. Dennis. Er ist meine Manga-Figuren aus Jeppe und Esmo Eggeslettes. Yes. Jeg skal hjem og pusse mit klaver. Mit talent er noget, der imponerer. Og Kåre, du har brugt det juleøl i en mængde, der er ekstrem. Kåre? Der bliver det ingen problem. Så skal vi sætte ned med hjem til mor. Eller mutter. Ja, skal vi da. Men også hjem til far. Nu er det jul i Angora. Så skal vi fandme ud og score. Nej, skal vi ikke. Vi skal danse om det træ. Хутко небо вроде горгорел. Hold da kæft, hvad er de siger i fæge rus og svin? Totalt pakagtigt. Simon er en dum en. Hvad? Pretty face. Styr jer gryde, hår og tændstikben. Calling me a hoe? Yeah. I'm fucking blowing your ass off. I can't take it anymore. I'm going to shit in your cunt. Your cunt, I sell you. Cunt. Fuck you, bitch. You're some shitty. You're asshole. You're some shitty kind of Santa Claus. You call me shitty? Oh, I'm going to sell you. Ain't he a shitty Santa Claus? I think She he's a look- shitty Santa Claus. That woman looks innocent, but actually she's the devil. She's praying to the devil. She's a man, I tell you. She's a fucking man. She's a hoe. Santa out.